Smoothie, jeg er en lille smoothie. Smoothie, jeg er en lille smoothie. Aspekt. Har du tænkt på at blive tv-vært? Er du træt af den grå hverdag, hvor ingen lægger mærke til dig? Er du træt af altid at stå bagerst i køen? Så er jobbet som tv-vært måske noget for dig. Men kunne du tænke dig at blive den nye vært på Snapbox TV, så kom til casting herinde på torsdag? Casting på Snapbox? Hvor fedt! Den såkaldte casting er din billet til at få foden indenfor i den eftertragtede tv-verden. Hej. Ja, skal efter ham der. Men husk på, at konkurrencen er benhård til det populære job som studievært. Vær derfor opmærksom på, om der undervejs opstår en situation, som du kan udnytte til din fordel. Sørg altid for at være parat i god tid, så du kan træde til, hvis der skulle opstå et hul i castingen. Næste. Under selve prøven gælder det om at holde hovedet koldt. Snapbox. Ej, undskyld. Gå ikke i panik, hvis en detalje smutter, men bevar selvsikkerheden og det kølige overblik. Nej, nu gik den i stykker, Nu gik jeg så stykker nu. Det kan meget vel blive dine evner til at holde forestillingen gående, der er afgørende for, om du får jobbet. Når du har vist, hvad du kan foran et kamera, er det en god idé at give tv-folkene en chance for at lære dig lidt at kende som person. Og husk, at humor kan åbne mange døre. Nu, hvor du er blevet tv-vært, Hej og velkommen til endnu en omgang Snapbox. vil dit kendte ansigt kunne skaffe dig alle de fordele, der hører til livet som stjerne. Du vil opleve, at det pludselig er dig, der ligger i overhalingsbanen. Med ægte VIP-status, egen speedbåd og et topmoderne look, venter alle byens fugle kun på at blive håndplukket af mesteren selv. Han er sgu da for dum. Spencer.